Hej alle sammen. I dag der vil jeg fortælle, hvordan at solen den giver os mennesker energi. Det sker ved, at den lyser på planterne, som laver fotosyntese. Og den er glukose, som er sukker, og det spiser vi så og laver respiration. Og det er kulhydrater, ilt og 30 ADP, som vi omdanner til ATP, vand og kuldioxid. Godt. Måden at ilten og energien den bliver fordelt ud i kroppen, det er ved hjælp af blodets kredsløb. Og det sker. Blodet det bliver iltet inde i hjertet, når det kommer ned i lungerne, så er ilten ned i lungerne. Og så i hjertet, der kommer blodet rundt der, og så ind i første hjertekammer, ned i andet hjertekammer, og så kommer det op i lungerne, bliver godt iltet rundt, og så kommer det ud her i tredje og fjerde hjertekammer, og så kommer det længere ud i kroppen, og så bliver det bare ved med at køre rundt sådan, så man kommer ind højre, så bliver den godt iltet til, og så venstre, så kommer det ud igen. Det skal I med at se. Tak for i aften. Så har vi så gæstestjerne Michelle Skovbo Hansen i studiet. Hun vil gerne fortælle os lidt om øvreøvelser. Yes. Vi kan starte med en øvreøvelse. Det er en, I kan lige se her. Den ser sådan her ud, og det er en dyre, plante- og svampecelle. I øvreøvelsellen, der ser vi en cellekerne, som ikke findes i prokaryotsellen. I cellen er der yderligere mitokondrier, som Den er ATP. lige præcis, og frigiver energi, som er nødvendig for bevægelse og for at vi kan vokse. Når cellen ikke deler sig, så ligger arvematerialet i sådan nogle tråde, som vi kan se her. Yes. Og så er cellen omgivet af noget kernemembran. Jeg vil lige hurtigt fortælle, at respiration det er noget, der sker i kroppen, og det er den måde, man danner energi på. Først af. Det fortæller om, at fotosyntese det er det, planterne laver, når det bliver skinnet på solen og danner ilt og glukose. Først af.